Hej og velkommen til Livslinjens webinar, som handler om det at være frivillig på Livslinjen. Mit navn er Simon Witting, og her den næste lille halve times tid, der vil jeg tage lidt igennem både det arbejde, vi udfører på Livslinjen, lidt omkring selvmord og selvmordsforebyggelse generelt, men altså med hovedfokus på, hvad vores frivillige rådgiver laver, og hvad arbejdet det indebærer. Det gør jeg i håb om, at der er nogle af jer, der sidder og ser med, som kunne tænke jer at sende en ansøgning om at blive frivillig rådgiver på Livslinjen. Det vender jeg tilbage til sidst. Det vi skal igennem i dag, det er lige lidt kort statistik om selvmord. Så skal vi ind omkring holdning til selvmord, og ikke mindst Livslinjens holdning. Og så skal vi lidt ind omkring, hvordan vi er organiseret, hvad vi tilbyder vores frivillige, og hvad vi forventer. Så kommer vi igennem lidt omkring vores rådgivningstilbud, herunder også nogle af de brugergrupper, vi rådgiver. Og til sidst så kommer vi ind på, hvilken profil vi søger, og hvordan vi passer godt på hinanden. Så det er programmet for i dag, som jeg tager igennem her, igennem et lille slideshow, som jeg selvfølgelig underbygger. Vi har 4 rådgivningstilbud, hvoraf de 3 af dem de er bemandet af frivillige rådgivere. Vi har en telefonrådgivning, som har åbent alle dage fra kl. 11 om formiddagen til kl. 5 om morgenen. Så har vi en chatrådgivning, som har åbent 5 dage om ugen, og en mailrådgivning. Den kan man skrive til, når man vil som bruger, og så får man svar senest inden for 3 dage, og i de fleste tilfælde inden for et døgn. Så har vi et online selvhjælpsprogram liggende via vores hjemmeside, som man ikke har noget at gøre med som frivillig rådgiver, men som bruger, der kan man tilgå det, hvis man er over 18 år og har selvmordstanker. Kognitivt baseret selvhjælpsprogram, som består af 6 moduler. Så det er det rådgivningstilbud, vi har til de mennesker, som kunne ønske at komme i kontakt med Livslinjen, som har selvmordstanker eller er i krise på anden vis. Lige lidt omkring, hvor stort et problem selvmord egentlig er i Danmark. Så i 2022, som er de seneste tal, vi har til rådighed, var der 558 mennesker, der begik selvmord. Tallet har ligget, som jeg kommer ind på lige om et øjeblik, sådan stabilt omkring de 600 selvmord om året de sidste 20 års tid. Det er også som oftest været sådan med fordelingen, at ca. 3 ud af 4 selvmord begås af en mand. Sådan var det også i 2022, og sådan har det også set ud i rigtig, rigtig mange år. Så er der hver år sådan 4 til 12.500, der forsøger selvmord. Det er jo et rigtig stort gab. Det er fordi, der er mange mørketal forbundet med det. Der er rigtig mange selvmordsforsøg, ved vi, som ikke registreres som selvmordsforsøg af den ene eller den anden årsag. Men et realistisk bud er, at det ligger omkring 6.000-8.000 selvmordsforsøg om året. Men bare for at sætte det lidt i perspektiv, så dør der årligt sådan cirka lige knap 4 gange så mange til selvmord i Danmark, som der dør i trafikken. Så det er altså et rigtig, rigtig stort samfundsproblem, som vi i Livslinjen er en aktør, der er med til forhåbentlig at nedbringe antallet af. Og det er selvfølgelig noget af det, som vi håber, at dig, der kigger med, kunne have lyst til at være en del af. Hvis vi ser på udviklingen fra 70 og frem til i dag, lige knap i hvert fald, så kan vi se, at vi var oppe og runde 1600 selvmord i 1980. Men heldigvis er kurven så faldet derfra og faldet til de her 600. Men som man også kan se på kurven, så ligger tallet altså nogenlunde stabilt omkring de her 600 om året. Man kan også se på kurven her med kønsfordelingen, at mænd altså generelt ligger markant højere, når det kommer til fuldbyrdet selvmord, end kvinder gør. Når det er faldet så meget, som det heldigvis er fra 1980 og frem til i dag, det er der forskellige årsager til. Der er nogle metoder at begå selvmord med, som er blevet fjernet eller som er blevet sværere tilgængelige. Vi er blevet bedre til at behandle, og der er flere rådgivningstilbud. Så det er nogle af årsagerne til det. Det er selvfølgelig glædeligt, men vi kunne selvfølgelig godt tænke os at få tallet endnu længere ned, end det er på nuværende tidspunkt. Livslinjens holdning til selvmord, den er vigtig, og den er vigtig også lige at tage lidt stilling til, inden man søger ind. Det er noget, man bliver spurgt ind til, hvis man søger ind som frivillig rådgiver på Livslinjen. Og hvis man bliver indkaldt til en samtale, så vil man blive spurgt ind både til sin egen holdning, men også få lidt en snak om Livslinjens holdning til selvmord. Det er rigtig vigtigt, hvis man skal ind og arbejde med selvmordsforebyggelse, at man har gjort sig nogle tanker om, hvad ens holdning til selvmord egentlig er. Ellers så kan man hurtigt komme på glatis, når man sidder i samtalerne med mennesker med selvmordstanker. Så det er noget, vi spørger alle vores ansøgere til, hvis de bliver indkaldt til en samtale. Livslinjens holdning lyder sådan her, at Livslinjen har forståelse for, at selvmord kan opleves som en udvej,
men vil til enhver tid hjælpe med at se andre muligheder. Så den er lidt todelt forstået på den måde, at vi har en forståelse for de mennesker, der kontakter os, at de er i den situation, de er i. Den forståelse får man rigtig, rigtig hurtigt, når man starter op på livslinjen, fordi vi snakker med nogle mennesker, som står i nogle rigtig, rigtig svære situationer og i nogle svære livsomstændigheder. Men der ligger også den i den, at uanset hvad det er for en problematik, vi bliver præsenteret for, så vil vi til enhver tid hjælpe med at se andre muligheder. Det betyder også, at vi går ikke med folk i døden, og vi går ikke med på den præmis, at selvmordet er den mulighed, man skal vælge. Så vi vil altid hjælpe med at se andre muligheder. Og det kan man godt blive udfordret på en gang imellem, så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt lige at have gjort sig nogle tanker om. Vi er i dag ca. 230 frivillige rådgivere, fordelt på ca. 190 i København og 40 i Aarhus. København og Aarhus er de 2 afdelinger, vi har på nuværende tidspunkt. Det kommer jeg lidt tilbage til senere, også i forhold til at søge ind, for det er sådan, at skal man rådgive på livslinjen, så skal man kunne komme til enten Aarhus eller København en 3-4 gange om måneden, fordi al rådgivning varetages fra vores lokaler i enten København eller i Aarhus. Det vender jeg tilbage til. Vores rådgivergruppe er sammensat på den måde, at vi har en overvægt af rådgivere, som er uddannet eller under uddannelse inden for det social- og sundhedsfaglige område. Men vi har også en gruppe af rådgivere, som kommer med en anden baggrund. Mange af dem, der kommer med en anden baggrund, de har enten arbejdet med personaleledelse eller HR eller lignende, altså i professionelt setup arbejdet med mennesker, som kan stå i udsatte situationer. Det er noget, vi synes er vigtigt, og det er noget af det, vi skeler til, når vi læser ansøgninger. Fordi de samtaler, vi har på livslinjen, er med en rigtig, rigtig tung brugergruppe. Derfor så skal man have en eller anden form for erfaring med sig i forhold til at tale om nogle svære emner, eller i hvert fald med nogle mennesker, som står i nogle svære situationer. Vores rådgivere, de er fra sådan cirka midten af 20'erne til først i 80'erne. Det giver sig selv. Det er ikke, fordi vi har en minimumsalder, man skal være, men det er sådan, at man skal være på minimum 5. semester af en mellemlang eller lang videregående uddannelse, og derfor giver det ofte sig selv, at de fleste de er sådan lige i starten af 20'erne, før de kan søge ind. Og så har vi rådgivere, som er studerende, så har vi nogen, der er erhvervsaktive, og så har vi nogen, som er pensioneret. Så derfor det her brede aldersspænd, som vi sætter rigtig, rigtig stor pris på, fordi vi ved, at det er noget af det, som fungerer rigtig godt for vores rådgivere, at de sammen med nogle andre rådgivere, både nogen, som er det samme sted i livet som dem selv, og som måske beskæftiger sig med det samme, som de selv gør, men også med nogle rådgivere, som er et helt andet sted i deres liv, og som måske også beskæftiger sig med noget helt andet. Det giver en rigtig god diversitet, og det giver en god mulighed for at lære fra forskellige perspektiver. Det er også noget af det, vi sætter rigtig stor pris på at kunne tilbyde vores brugere, at når de kontakter livslinjen, så er der selvfølgelig en ramme, som der bliver rådgivet indenfor, og som vores brugere, når de kontakter os, ved, at de kan forvente. Men de snakker også med en rådgiver, som også er et menneske, og en rådgiver, som sidder med den baggrund, som vedkommende nu har. Og det kan godt se lidt forskelligt ud, alt afhængig af, hvor man er henne i sit liv, og hvilken faglig baggrund man har. Så det er noget af det, vi sætter rigtig stor pris på. Vi er organiseret på den måde, at når man kommer ind som frivillig rådgiver på livslinjen, så er det at komme ind i en rigtig, rigtig stor gruppe, det kan godt være vanskeligt. Så derfor så har vi gjort det på den måde, at vi har lavet nogle hold i det store hold, så man vil blive del af et hold med 6-18 frivillige rådgivere, alt efter om man starter op i København eller i Aarhus. Vores afdeling i Aarhus har eksisteret i 2,5 år, og derfor er afdelingen ikke lige så stor, som den er i København. Så holdene i Aarhus er også en lille smule mindre, så de vil formentlig være på sådan 6-12 stykker, hvor i København vil det være mellem 15 og 18. Så man kommer altså ind på det her hold, som er et selvstyrende hold. Holdet har 1-2 holdledere, som har en koordinerende funktion, og som fungerer lidt som bindeled mellem livslinjens sekretariat og de frivillige rådgivere. Men det er altså det her hold, man følger i den tid, man er inde på livslinjen. Det er primært dem, man tager vagter sammen med. Det er også dem, man holder holdmøder med, og det er dem, man har gruppesupervision sammen med. Jeg vender lige tilbage til holdmøderne og gruppesupervisionen lidt senere. Men vi ser også, at tilknytningen til livslinjen også for mange rådgivere bliver stærk. Ikke mindst fordi de er sammen med nogle af de samme mennesker i al den tid, de er på livslinjen. Så de lærer altså de her mennesker rigtig godt at kende. Det er sådan, at holdene de planlægger selv deres egen vagter, de planlægger selv deres egen holdmøder, og supervisioner, dem planlægger de sammen med deres supervisor. Og hvis der er sociale aktiviteter på holdet, så er det også nogen, de selv står for.
Så det er altså ret selvstyrende, selvfølgelig inden for nogle overordnede rammer og retningslinjer, som bliver sat af sekretariatet. Det vi kan tilbyde, det er en grundig oplæring i selvmordsforebyggende rådgivning. Vi har ikke en forventning om, at dem, der søger ind på livslinjen, har erfaring med at arbejde med mennesker, som er selvmordstruede. Så det er jo selvfølgelig noget, vi skal klæde vores nye rådgiver på til. Så vi har en rigtig, rigtig grundig moduluddannelse, som jeg kommer tilbage til lige om lidt. Så man bliver klædt på til altså at have de her samtaler med lige præcis det her emne helt specifikt. Så har vi tværfagligt og socialt velfungerende miljø. Det tværfaglige har jeg været lidt inde på. I forhold til det sociale, så fungerer det rigtig godt, ved vi, socialt på holdene indbyrdes. Vi holder også nogle arrangementer en gang imellem, som er på tværs af holdene, fordi vi ved selvfølgelig også, ligesom det er så mange andre steder, at det her sociale aspekt det er noget, der betyder noget for mange, så det vil vi selvfølgelig gerne understøtte. Så har vi faglig og kompetencegivende udvikling. Noget af det, vi tilbyder ud over vores grunduddannelse, det er, at når man starter op, så kan man deltage i det, vi kalder temaaftener. En temaaften, det ligger en aften, en hverdagsaften, og hvor man kan komme med til 2,5 times kursus omkring et tema eller en problemstilling, som er relevant i forhold til det arbejde, man laver som frivillig rådgiver. Det kan enten være noget, der beskæftiger sig med psykisk sygdom, eller den svære samtale, eller samtaler med pårørende og efterladte. Det kan være mange forskellige temaer. Men det er noget af det, som mange af vores rådgiver deltager i, og som de sætter rigtig stor pris på. Når man har været rådgiver i minimum et år på livslinjen, så kan man også deltage i det, vi kalder videreuddannelsesdage. Det er hele dage, så de ligger om lørdagen, og der kræver lige, at man har lidt mere indgående viden og lidt mere erfaring, som nogle gange bliver sat i spil på nogle af de her dage. Derfor så skal man have været der et år, før man kan deltage. Men de beskæftiger sig med nogle af de samme temaer, som vi også beskæftiger os med på vores temaaftener. Så har vi som sagt supervision 6 gange årligt, og det er også obligatorisk, når man er frivillig rådgiver på livslinjen. Udover det at tage vagter, så skal man også deltage i gruppesupervision sammen med sit hold, og i de holdmøder, der er for det pågældende hold. Supervisionen, det er altså sammen med holdet, og det er med eksternt tilknyttede psykologer, som vi har ansat som supervisorer. Når man har været ansat som frivillig rådgiver i 180 rådgivningstimer, når man har haft det svarer til, at man har været rådgiver på livslinjen i et halvt år, hvis man har taget 2,5 vagt om måneden. Så kan man få ansættelsesdokumentation, som dokumenterer, hvor lang tid man har været der, og lidt omkring det grundlæggende arbejde, man har udført som frivillig rådgiver på livslinjen. Det er der en del studerende, der bruger, når de skal ud og søge arbejde, eller hvis vi har nogle frivillige rådgiver tilknyttet, som er imellem jobs. Så det er en mulighed, man kan gøre brug af, hvis man ønsker det. Så er vores grunduddannelse. Som sagt, som jeg var inde på før, så også her går vi faktisk videre med vores holdning til selvmord. Så skal vi have en lille smule om lovgivning inden for området. Det er ikke så meget, men der er lige nogle grundlæggende ting, man skal kende til. Så taler vi lidt om fakta og myter om selvmord. Og det er bare lige for at få adskilt, hvad er op og ned, fordi der er nogle myter, vi ved er ude at gå, som er noget af det, der faktisk kan være lidt obstruerende for det selvmordsforebyggende arbejde. Så det er selvfølgelig godt at kende til, hvad der er op og ned i forhold til det. Så taler vi lidt om vores risikogrupper, selvmordsadfærd og selvmordsprocessen. Og så noget af det, der fylder rigtig meget på vores uddannelse, det er det, vi kalder risikovurdering og risikoformulering. Og i al sin enkelhed, så går det ud på at lære, få nogle værktøjer til at vurdere, hvor selvmordstruet er den person, jeg sidder og taler med lige nu. Så det skal man lære, det skal man selvfølgelig have sådan nogenlunde inde under huden, inden man starter op. Det er et helt centralt værktøj, og risikovurdering det er noget, vi laver i alle de samtaler, vi har på livslinjen, uanset hvilket medie man er på. Så taler vi lidt om muligheder og begrænsninger ved anonym rådgivning. Det er jo sådan, at det er anonym rådgivning, vi stiller til rådighed for vores brugere. Det er der en masse muligheder i, og så er der selvfølgelig også nogle begrænsninger i det, som er gode at kende til, inden man starter op. Så taler vi lidt om nogle rådgivningsteknikker og nogle interventioner, og vores retningslinjer herunder procedurer for akutte henvendelser. En akut henvendelse på livslinjen, det er, hvis man taler med en, som har meget konkrete planer for et selvmord inden for en nær fremtid, eller en, som er i færd med at begå selvmord under samtalen. Og de her procedurer skal man selvfølgelig have tillært sig, inden man starter op. De skal gerne ligge så meget de nu kan på ryggraden, inden man starter op. Man skal i hvert fald vide, hvad man skal gøre, når man står i de situationer. Så det fylder også en del af uddannelsen. Så taler vi lidt om handleplaner og henvisninger og underretninger. Hvis vi lige tager handleplaner og henvisninger først, så laver vi altid, så vidt muligt,
handleplaner med de mennesker, vi taler med, sådan så når samtalen skal til at slutte, så ved de, hvad de kan gøre efterfølgende. Hvis de har brug for noget andet og noget mere end det, vi kan tilbyde i vores rådgivning, så henviser vi også videre. Og en henvisning her ligger, at vi giver gode råd til, hvor de ellers kan henvende sig. Og når man arbejder på livslinjen, så har man skærpet underretningspligt. Det er jo sådan, at vores brugere de er anonyme, så de er ligesom dækket ind af deres anonymitet. Men hvis det er sådan, at anonymiteten af den ene eller den anden årsag, den bliver opgivet, og vi taler med en person under 18 år, som mistrives, eller vi har bekymring for, at de mistrives, det er jo det, der ligger i den skærpede underretningspligt, så har vi selvfølgelig også pligt til at underrette. Det skal man også vide, hvordan man gør, og hvad procedurerne er i den forbindelse. Så taler vi en del også om kollegial sparring og egenomsorg, og det er fordi, vi gør rigtig meget ud af at passe på vores rådgiver. Vi gør meget ud af, at vores rådgiver kan passe på sig selv og passe på hinanden. Og i noget af det, der ligger både, hvordan man passer på hinanden på vagterne, det er det, der ligger i kollegial sparring. Vi gør meget ud af at tale samtalerne igennem efter en samtale, så man er sikker på, at den lander der, hvor den skal landes, inden man tager den næste samtale. Og så tilbyder vi også det, vi kalder støtteopfølgende samtaler. Så det vil sige, at hvis man har haft en svær eller udfordrende samtale, så vil man blive ringet op den næstkommende hverdag på et tidspunkt, der passer en, for at tale med en af mine kollegaer fra sekretariatet, sådan så vi lige er sikre på, at samtalen den lander det rigtige sted. Og hvis det giver mening, så vil der også være mulighed for faglig sparring i løbet af den samtale, så man også kan udvikle sig lidt i det. Og så har vi altså også vores supervision. Så det er ligesom de foranstaltninger, vi har for at passe på vores rådgiver. Og det kommer man til at høre meget mere om på uddannelsen, og også når man starter op som rådgiver. Og får også ret hurtigt, tror jeg, en fornemmelse for, hvor stor en del af det at være rådgiver på livslinjen, det rent faktisk er. Det er klart, man sidder med nogle tunge samtaler, så derfor så er det selvfølgelig også vores ansvar at stille de rette omstændigheder til rådighed for, at man kan passe på sig selv og passe på hinanden. Vi laver fra tid til anden en trivselsundersøgelse blandt vores frivillige rådgivere for lige at høre, hvordan det går til og hvordan de trives. Og den seneste, vi lavede, der var faktisk 100% tilfredshed. Det kan måske synes for godt til at være sandt, men den er faktisk god nok, og der var også en ret fin svarprocent. Noget af det, der var udslagsgivende i forhold til det var en tilfredshed og en glæde ved at være en del af det hold, man er på inde på livslinjen. Det er også noget, vi gør meget ud af, når man starter op og prøver at sikre os, at vi får de nye rådgivere ind på et hold, hvor vi tænker, at de passer godt ind, fordi vi ved, at det betyder rigtig meget for trivselen i den tid, man er derinde. Så er der mange, der synes godt om vores kurser, altså vores temaaftener og videreuddannelser, synes godt om supervisionen, og mange er rigtig glade for det høje faglige niveau, der er, og det er ikke fordi, det behøver at skulle afskrække nogen, at man tænker, det er voldsomt at komme ind i. Hvis man kommer ind som frivillig rådgiver, så er det jo fordi, vi vurderer, at man er egnet til det, at man både har de faglige og de menneskelige kompetencer til det. Men jeg tror, at man vil opleve hurtigt, at man kommer ind også i et fællesskab, som er fagligt funderet og som har et ganske højt niveau, så der er gode muligheder for at udvikle sig. Så har vi et rummeligt og rart miljø. Vi gør meget for sekretariatet, forsøger i hvert fald for at prøve at være der for vores frivillige rådgivere, og for at stille et setup til rådighed, som de kan trives i, og hvor de har de bedste forudsætninger for at udføre det arbejde, de udfører. Herunder også, som jeg var inde på lidt tidligere, nogle sociale aktiviteter for også at lave noget andet en gang imellem. Det vi forventer, det er selvfølgelig, at man engagerer sig i arbejdet. Det er en meget voldsom problematik, så derfor så kræver det også, at hvis man skal gå ind i det, så skal det også være noget, man vil og har tid og overskud til. Man bliver præsenteret, når man starter op for nogle faglige og etiske retningslinjer, som vi forventer, man overholder. Så er de obligatoriske aktiviteter, som jeg var inde på lidt tidligere, udover til vagter, så er det, man deltager i holdmøder, i kollegial sparring og i supervision. Der er supervision 6 gange årligt, og holdmøderne ligger for de fleste hold i forlængelse af supervisionen, så man skal regne med at skulle ind og lave noget andet end at tage vagter, sådan cirka 6 gange om året. Når man opsummerer det, så svarer det sådan nogenlunde til, at man skal regne med at være på at kunne være og møde ind på livslinjen cirka 12 timer om måneden til vagter i rådgivningen og til supervision og til holdmøder. Så det skal være noget, man som sagt har tid og overskud til, når man søger ind. I opstartsfasen vil det føles som mere, fordi vores moduluddannelse den er 5 moduler, som ligger på weekenddage. Ind imellem de her moduler, der har man så det, man i gamle dage kaldte sidemandsoplæring. Så det vil sige, at man sidder sammen med nogle erfarne rådgivere først og lytter eller ser med, når de rådgiver,
Og når man har gjort det på et par vagter, så bytter man om, og så vil det være en selv, der skal yde rådgivning med en erfaren rådgiver siddende ved siden af en. Så i opstartsforløbet, som varer sådan cirka 2 måneder, der er man på livslinjen i noget tid. I løbet af den tid, så det kan godt føles som om, man er rigtig meget der. Så det skal man selvfølgelig vælge et tidspunkt i ens liv, hvor man har tid og overskud til det. Når man så er igennem uddannelsesforløbet, så flader det selvfølgelig lidt ud, og så er det altså de her sådan 2, 3, 4 gange om måneden, man skal regne med at komme forbi. Nu vil jeg tale lidt om de 3 rådgivningstilbud og de 3 tilbud, som man har en mulighed for at blive frivillig rådgiver på. Det er sådan, at når man søger ind, så søger man bare ind bredt på livslinjen. Der skal man ikke have valgt endnu. Der er nogen, der godt ved det, når de sender deres ansøgning, hvad for en rådgivning de har lyst til at være en del af. Der er også nogen, der ikke ved det, men det er noget, man bliver gjort sådan lidt klogere på, både ved at blive inviteret ind til en informationsaften, hvor man blandt andet vil komme til at tale med nogle af vores erfarne rådgivere. Der vil man både komme til, hvis man er i København, og tale med en fra mailrådgivningen, en fra chatrådgivningen og en fra telefonrådgivningen. Hvis man søger ind i Aarhus, så vil man få mulighed for at tale fra en med chatrådgivningserfaring eller en fra telefonrådgivningen. Når det er sat sådan op, så er det fordi, vi ikke på nuværende tidspunkt har en mailrådgivning i Aarhus. Så mailrådgivning er altså udelukkende en mulighed i København på nuværende tidspunkt. Og det giver et rigtig godt indblik, ud over det, man kan høre mere om her, hvad det vil sige at være rådgiver på det enkelte medie, og hvordan det er at rådgive på den måde. Så spørger vi ind til det til den personlige samtale, og der skal man gerne kunne have truffet et valg omkring, hvad for en rådgivning man har lyst til at være en del af. Telefonrådgivningen, det er en her og nu samtale, synkron i tid, som vi kalder det, så det vil altså sige, at når der er en, der ringer, så sidder vi og taler sammen nu her. Og det, der er, hvad man kan sige, med telefonrådgivningen, som ikke er på de skriftlige rådgivninger, det er, at udover det her nu, så har man de bedste forudsætninger for at kunne få så meget kommunikation af gangen, som man tænker, man kan have brug for. Det er jo ikke det samme som at sidde over for et andet menneske. Der er alt det, der vedrører kropssprog, det går tabt. Det har vi ikke i en telefonrådgivning. Til gengæld så kan man høre stemme, man kan høre tonation og stemmeleje osv. Og det er faktisk noget, der betyder meget i forhold til at afkode hinanden. Så der får man sådan lidt hjælp, kan man sige, i forhold til de skriftlige medier. Til gengæld er det sådan på telefonrådgivningen, at det kan føles som, det går hurtigt, og derfor skal man også kunne tænke lidt hurtigt i forhold til at kunne sige de rigtige ting og komme ind på de ting, som er relevante osv. Men er man glad for det her og nu, og er man måske vant til mediet, telefon og tale der, og synes, at det er spændende og udviklende, så giver telefonrådgivningen god mening at søge ind på. Det er sådan, at når man har haft en samtale på telefonrådgivningen, så længe samtalen står på, så sidder man alene med den. Medmindre det er en akut samtale, dem er vi altid 2 om. Men ellers så sidder man alene, og så vender man samtalen efterfølgende med en af ens kollegaer. Så den fordrer i høj grad, at man er alene til stede, når samtalen står på, og så følger man op med sin rådgiver efterfølgende. Brugergruppen er, nu står der lidt ældre her, det er fordi den generelt set er lidt ældre, end den er på de 2 andre medier, men den er ret godt spredt ud. Vi har nogen, der ringer til os, som er ned til en 12-13 år, og så nogen, der er op til starten af 80'erne. Så der er en ret bred palette af personer, der kontakter os, og også en ret bred palette af tematikker og udfordringer for de mennesker, der kontakter os. Så der kan man møde alt fra den person, som måske har været belastet af psykisk sygdom igennem rigtig, rigtig mange år, til en person, som ellers har været helt velfungerende, men som pludselig er kommet ud for en krise, som vedkommende ikke kan håndtere. Så alt det, der ligger ind imellem. Der er flest kvinder, der kontakter os, og det er sådan set uanset mediet, men det svarer meget godt overens med, at kvinder generelt er lidt bedre til at søge hjælp, end mænd er. Så man kommer til at tale med flere kvinder end mænd, men ellers så er både problematikker og aldersgrupper godt spredt ud på telefonrådgivningen. Vi har også det, vi kalder omsorgssamtaler. Det er sådan, at cirka halvdelen af de personer, der kontakter os på telefonrådgivningen, de har selvmordstanker. Den anden halvdel har ikke, men er i krise på anden vis, og de samtaler tager vi også på lige fod med dem, som har selvmordstanker. Men de er måske lidt mere præg af omsorgssamtaler, hvor det kan være noget andet, der er fokus på, end lige præcis det at have selvmordstanker. Så det er lidt om telefonrådgivningen, som altså også skal give en rigtig god samtaletræning i forhold til det her med mundtlig kommunikation og mundtlig rådgivning.
Vores chatrådgivning er også en her og nu samtale, synkront i tid, så der sidder man og skriver med en, så man kender det fra alle mulige andre chats. Det der er at sige om det er, at den overvejende del af dem, der kontakter os på vores chatrådgivning, de er forholdsvis unge, så altså mellem de her 12-13 år og 25. Mange af dem har nogle tunge og voldsomme problemstillinger. Der er i forhold til telefonrådgivning en en overvægt af mennesker, som har akutte selvmordstanker. Og der er også flere af dem i brugergruppen, som generelt har nogle problematikker, som er ret tunge, og som også kan være vanskelige at kommunikere med. Så på den måde er det rent fagligt et krævende og udfordrende medie. Også fordi, at man jo så ikke har alle de ting, man får med sig i telefonen, har man ikke på samme måde på skrift. Der har man kun det, der står på skærmen. Så der er meget kommunikation, der går tabt, kan man sige. Det, man til gengæld lærer på chatrådgivningen, hvis ikke man er det i forvejen, det er at blive rigtig, rigtig præcis til at kommunikere, fordi man ikke har så meget at gøre med. Så det er ret meget ind til benet. Det er det både for dem, der chatter til os som regel, men også for rådgiver til bruger. Så man bliver en ret dygtig kommunikator på skrift, hvis ikke man er det i forvejen. Udover det, hvis man så godt kan lide den her faglige udfordring, som ligger i at have med lidt tungere brugergruppe med nogle lidt tungere problemstillinger at gøre, så kan chatrådgivningen være værd at overveje. Det kræver også, at man har en lille smule erfaring med at skrive. Det er ikke fordi, det går lynhurtigt altid, men man skal være en lille smule hurtig på tasterne. Så det er en af de kompetencer, man skal have med sig. Så i København, som sagt, så har vi altså vores mailrådgivning. Mailrådgivning er lidt anderledes end de to andre rådgivninger, fordi det er synkront i tid. Så det vil sige, at der er en, der skriver en henvendelse til os, end det, der svarer til en anonymiseret mail. Den kommer så ind i vores indbakke, og når man så møder ind på vagt, så kommer man ind til en indbakke, hvor man skal nå at svare så mange af de henvendelser, der ligger, som man nu kan. Men man har god tid til at lave et svar, og det er vi ret grundige omkring, og det er vi, fordi når det bliver sendt ud, så bliver det sendt ud, og så er der ikke rigtig så stor mulighed for at ændre i noget. Så det vil sige, at når der kommer en indskrivning ind, så vil jeg, hvis det var mig, der var på vagt, sidde og vende den sammen med min kollega, som jeg var på vagt sammen med. På baggrund af den snak, så vil jeg formulere et svar, og så vil min kollega skulle kvalitetssikre det, så vi sikrer, at der ikke er noget, der står, som kan misforstås eller lignende, før det så bliver sendt ud. Det er sådan, som bruger, så vil man kunne skrive op til 6 gange på mailrådgivningen, men som rådgiver vil det ikke særlig ofte være den samme, man skriver med flere gange, ligesom det er tilfældet på de andre rådgivninger, for den sags skyld. Så man kan også komme ind midt i et forløb, hvor man så skal tilbage og læse både de henvendelser, man har fået, og de svar, der er blevet givet, og så skal man skrive videre ind i det. Så kan man godt lide at sidde og bruge lidt tid på at fordybe sig i både i den henvendelse, man får, og i det svar, man giver, og kunne sidde og nørde lidt med sproget og så videre for at kunne give det mest præcise og bedste svar, så kan mailrådgivning være et oplagt sted at søge ind. Det er også sådan på mailrådgivningen, at der sidder man altså så og giver den her kollegial sparring, som vi kalder det, mens man skriver, som sådan et forløb i løbet af den rådgivning, man giver, som også er lidt anderledes end de to andre rådgivninger. Nogle af de tematikker, vi beskæftiger os med, det er blandt andet de akutte henvendelser, som vi kan se heraf, hvor man kan se, at de ligger på en 3-4% på vores telefonrådgivning, og altså helt op omkring 15% lige knap på vores chatrådgivning, som understøtter det, jeg sagde før. Og så kan vi se, at aktuelle selvmordstanker ligger også lavere på telefonrådgivningen, altså omkring de 50%, hvorimod på chatten er den helt op over 80%, og på mailrådgivningen er den omkring de 60%. Der er mange af dem, der kontakter os, som har tidligere selvmordsforsøg. Det er noget af det, vi screener for, og det er også noget af det, som man lærer i forbindelse med det at lave en risikovurdering, som jeg var inde på lidt tidligere. Der er det nogle spørgsmål, man bliver lært op i at stille. Ensomhed fylder en del i mange af de samtaler, vi har på rådgivningen, ikke mindst på telefonrådgivningen, men også på mailrådgivningen. Psykisk sygdom gør også, og det er vigtigt at sige, at vi hverken kan eller skal diagnosticere. Det er ikke vores arbejde. Men der er nogle af dem, vi taler med eller skriver med, som selv bringer det på bane. Det kan også give mening nogle gange at spørge, fordi det kan være en del af deres problematik. Udover det, så kan det også være relevant for os at vide, om de modtager behandling i forvejen, i forhold til den handleplan, vi skal lave med dem efterfølgende. Og vi både taler og skriver med en del, som er ramt af psykisk sygdom. Især på chatten, som man kan se, er der også mange som selvskader.
Det hænger nok også lidt sammen med den her unge brugergruppe, da det primært ligger sig til de lidt yngre. Så det er også en del af problematikken i en del af samtalerne her. Som jeg var inde på lidt tidligere, så det vi gør for at passe på hinanden, det er altså at klæde jer rigtig, rigtig godt på i form af en grundig uddannelse og med oplæring med erfarne rådgivere ved siden af. Og så det her med, at man bliver kontaktet den næstkommende hverdag for lige at samle op, hvis der er noget, der ikke helt er landet eller ikke helt er gået, som det skulle. Og så altså gruppesupervision også. Når det er sagt, så sætter vi også rigtig stor pris på, at hvis det ikke lige er blevet opfanget, at man har brug for noget ekstra, at man så lige kontakter os enten på mail eller på telefon, og lige giver udtryk for, at man kunne faktisk rigtig godt bruge lige at få talt en samtale igennem, hvis ikke man er blevet ringet op. Så det har vi også en forventning om, at man selv tager ansvar for. Men ellers så plejer vi gerne at fange det meste. Hvilken profil søger vi så? Jeg har været lidt inde på det allerede. Altså en, som har professionel erfaring med at tale med sårbare mennesker eller mennesker i udsatte positioner. Det kan også være i frivillig regi, men det skal være i en eller anden organiseret form. Altså ikke samtaler med en, man kender, en man er pårørende til eller lignende, men i et professionelt setup. Fordi der er forskel på at have en samtale, en medmenneskelig samtale med en gode ven eller veninde, og så have det i det, vi kunne kalde et professionelt setup. Så det er altså det, vi søger. Det er også meget vigtigt for os at sige, at har man selv haft selvmordstanker eller andre former for selvmordsadfærd inde på livet, enten en selv, eller hvis man har været pårørende eller efterladt til selvmord, så er det hverken kvalificerende eller diskvalificerende. Det er noget, vi kommer til at spørge ind til den personlige samtale. Det bliver man også gjort opmærksom på, fordi vi lige skal sikre os, at det selvfølgelig er landet det sted, det skal lande, sådan så man ikke bliver overrasket, når man kommer ind og skal rådgive, og måske bliver påvirket på en uhensigtsmæssig måde. Så det er noget, vi tager fat i der, men det er bare for at sige, at det kan man have, og man kan ikke have det, og det skeler vi ikke til i forhold til, om vi tænker, man er kvalificeret til at komme ind som rådgiver eller ej. Som jeg var inde på, så primært rådgiver inden for det social- og sundhedsfaglige område, og at man skal være på minimum 5. semester af en mellemlang eller lang videregående uddannelse. Så det er sådan groft sagt den profil, vi søger. Så ved vi godt, at så kan der være nogle få, som har noget andet med sig, og man skal være meget velkommen til enten at kontakte os for at spørge ind til, om vi kan give et svar på, om man rammer sådan lidt inden for den beskrivelse eller ej, og ellers så bare sende en ansøgning. Det er man også altid velkommen til, uanset hvad. Men det er altså sådan nogenlunde inden for det her, vi søger, og den profil, vi søger. Og så lige for at slutte af med den praktiske del af det, så som jeg var inde på lidt tidligere, så er det vigtigt at nævne, at al rådgivning foregår fra vores lokaler centralt i København og i Aarhus. Det er også sådan, at når man møder ind på vagt, så sidder man aldrig alene. Man er altid minimum 2 på vagt ad gangen, og gerne flere. Når man skal komme ind til vores kontor, enten i København eller Aarhus, så er der flere forskellige årsager til det. Den ene er, at vi nogle gange har de her akutte henvendelser, som jeg talte om lidt tidligere, og vi synes ikke, det er etisk forsvarligt, at man skal sidde hjemme i sin stue, eller hvor man nu end måtte sidde, og skulle have en samtale med et menneske, som er i færd med at begå selvmord, og eventuelt blive forstyrret af sine børn, eller sin mand, eller hvem det nu kunne være, eller bare det at skulle gå ind og sætte sig ind i stuen og se fjernsyn efterfølgende, uden at blive fuldt ordentligt op på. Så derfor, og flere andre årsager også, så skal man altså kunne komme til Aarhus eller København. Vi ved godt, det giver nogle rekrutteringsmæssige begrænsninger, men det er nu engang sådan, vi har valgt at sætte det op. Ansøgningsfristen vil man kunne se inde på vores hjemmeside. Den ligger tilgængelig derinde. Vi søger frivillige rådgiver 2 gange om året, en gang i foråret og en gang i efteråret. Man kan sende en ansøgning, når man vil, og så får man svar inden for 3 uger, og man bliver indkaldt til en samtale. Hvis man bliver indkaldt til en samtale, så vil samtalen ligge sig op af vores, sådan lige på den anden side af vores ansøgningsfrist, enten i foråret eller i efteråret. Og man kan altså se alle datoer, både for ansøgningsfristen og for vores uddannelse, inde på vores hjemmeside, livslinjen.dk. Det er også herinde fra, man søger. Vi har et elektronisk ansøgningsformular, som er tilgængelig via vores hjemmeside. Så det er der, man sender sin ansøgning. Der skal man lige udfylde nogle demografiske faktorer osv. Og så skal man lave en egentlig ansøgning og et CV, som man skal vedhæfte og sende med. Og vi sætter pris på en god og motiveret ansøgning, så det her med at skrive en linje om, at jeg vil gerne være frivillig rådgiver, fordi det synes jeg giver god mening,
Det er ikke helt tilstrækkeligt. Vi vil gerne kunne mærke den person, der søger ind, og hvorfor vedkommende har lyst til at være en del af livslinjen som frivillig rådgiver, og hvordan vedkommende tænker, at man kan sætte sine både menneskelige og faglige kompetencer i spil herinde. Så det sætter vi pris på. Så det uploader man sammen med det andet og sender ind, og så får man altså et svar på sin ansøgning inden for 3 uger, som regel også hurtigere end det. Det var vist lige det for nu, tror jeg. Jeg håber, I er blevet tilstrækkeligt informeret omkring det, I skal, de af jer, der har set med. Og hvis ikke, så er man meget velkommen til altid at kontakte Livslinjens sekretariat, enten på telefon 33 32 11 19 alle hverdage, eller skrive en mail til mig eller en af mine kollegaer. De forskellige mailadresser finder man inde på vores hjemmeside. Så enten ringe eller skrive, hvis der er nogle spørgsmål. Og ellers så håber jeg, at I er blevet godt informeret, og at I har lyst til at sende en ansøgning. Tak for nu.